På en gård oppe i Salling, der stod der en eftermiddagsdag i 1843 tre embedsmænd og skændtes med en kvinde. Den her kvinde, hun hed Birte Marie Pedersdatter, og hun var gift med Jens Hansen, som var ejeren af den gård, hvor det hele foregik. Det, de skændtes om, det var en loftsdør, der var aflåst. Og de tre embedsmænd, de ville gerne op på loftet, og konen, hun sagde, at det kunne ikke lade sig gøre. Hendes mand var ikke hjemme, og som embedsmændene senere skriver i deres rapport om sagen, så kunne eller ville hun ikke sige, hvor han var henne, og det var ham, der havde nøglen. Det var embedsmændene ikke tilfreds med. De troede simpelthen ikke på, at hun ikke havde nøglen, men hun fastholdt, at hun ikke havde den, og til sidst så mistede de tålmodigheden, og en af dem sparkede døren ind, og så kunne de komme op på loftet. Den her situation, den er beskrevet i en fodprotokol, der sammen med en masse andre kilder om, hvad det her det egentlig handlede om, ligger på Rigsarkivet. Den embedsmand, der sparkede døren ind, det var toldforvalteren, og det gjorde han i forbindelse med en sag, som jeg stødte på i min forskning i landbrugssamfundets sociale og kulturhistorie i 1700- og 1800-tallet. Her dykker jeg ned i, hvordan helt almindelige mennesker de levede, og hvordan de forholdt sig til deres liv i en tid, hvor samfundet var organiseret på en helt anden måde, end vi er vant til i dag, og hvor man levede under andre vilkår. Et af de vilkår, det var, hvad man overhovedet havde lov til, når man boede ude på landet. Og her kommer vi tilbage til, hvorfor døren den skulle sparkes ind. Det skulle den. Fordi embedsmændene, de havde en fornemmelse af, at Jens Hansen han tjente penge på en måde, der ikke var lovlig for bønder på det her tidspunkt. Frem til midten af 1800-tallet, der var den danske befolkning inddelt i forskellige stænder, der havde hver deres rettigheder og pligter. Den klart største stand, det var bondestanden. Og den næststørste stand, det var borgerstanden, altså dem, der boede inde i byerne eller købstederne, som man kaldte det på det tidspunkt. Og folk inde i byerne, de havde, groft sagt, monopol på at handle med købmandsvarer. Hvorimod bønderne, som boede på landet, de skulle dyrke jorden og gøre den slags, som bønder nu engang gør. Det vil sige, at hvis bønderne de havde behov for købmandsvarer, det kunne være brændevin eller en stang metal eller krydderi og kaffe, hvad man nu fik brug for, jamen så skulle de faktisk tage ind til den nærmeste købstad og købe det derinde. Sådan var arbejdsdelingen. Nu var det bare sådan, at den her arbejdsdeling, den var bestemt ikke lige praktisk for alle. Mange bønder boede langt væk fra købstaden, og derfor så havde de en lang og træls rejse foran sig på ofte meget dårlige veje, hvis de skulle ind til købstaden hver eneste gang, de lige manglede et pund kaffe eller en pose søm, eller hvad man nu kunne komme til at stå og mangle. Jens Hansen og hans naboer for eksempel, de havde op fra det nordlige hjørne af Salling, 25 km ned til Skive, som var den nærmeste købstad for dem. Det var en tur, man kun tog ganske få gange om året. Det åbnede op for et potentielt marked, hvor driftige folk de kunne finde sig en niche, hvis de ikke var bange for at bøje lovene lidt, eller rent ud sagt overtræde loven. Sådan en var Jens Hansen efter alt at dømme. I hvert fald kan vi se, at allerede i 1823, da han var en meget ung mand, der blev han sammen med knap 20 andre bønder op fra Salling anmeldt af købmændene nede i Skive for at drive ulovlig handel med købmandsvarer. Når vi ser de her knap 20 bønder fordelt ud på et kort over Salling, så kan vi se, at de spreder sig ret godt, og vi kan derfor formode, at de hver især forsyner deres eget lokale område med købmandsvarer. Det var derfor embedsmændene, de rigtig gerne ville op på loftet over Jens Hansens gård i 1843. De havde nemlig en klar fornemmelse af, at han handlede ulovligt med købmandsvarer. Det viste sig da også, at loftsdøren gav adgang til en række rum og kamre op på loftet over gården, hvor der var oplagret så mange varer, at man mente, at det måtte være fordi, at Jens Hansen drev handel med dem. Som eksempel kan jeg nævne, at der var 200 pund kaffe, der var knap 40 liter rom, knap 50 liter kornbrændevin, og som end også 8 æsker oblater, altså det brød, som præsten deler ud under altergangen. Altså alt sammen noget, der tyder på, at Jens Hansen havde en ret varieret kundekreds, om man så må sige. Jens Hansen han var nok ikke en helt typisk ulovligt handlende bonde. Han var faktisk involveret i hele 4 sager, fordelt over 2 årtier, og 2 af dem gik til højesteret, hvor han blev frikendt i begge tilfælde.
Men samtidig kilder, de viser, at temmelig mange formentlig gjorde, ligesom Jens Hansen, altså solgte købmandsvarer til deres naboer. Og de var faktisk svære for myndighederne at stoppe. Det kan man godt undre sig over, for det må have været rimelig åbenlyst. Så hvorfor var det egentlig så svært for myndighederne at stoppe det? Ja, det krævede jo, at der var nogen, der faktisk ville vidne. Nu var det bare sådan, at dem, der kunne vidne om den her ulovlige handel, de var faktisk ikke specielt interesserede i at få den stoppet. Det galt selvfølgelig bunden selv, som jo tjente penge på det, ham der handlede. Så galt det kunden, som slap for den lange og besværlige tur ind til købstaden. Og så galt det bundens leverandører, som jo tjente penge på, at der var en, der købte et varelager hjem og solgte det videre til naboen ude på landet. Så kan man spørge sig selv, hvorfor gik de lokale embedsmænd ikke ind i den her kamp og forsøgte at få det stoppet? Jamen det gjorde de nok ikke først og fremmest, fordi at de egentlig godt kunne forstå lokalbefolkningens behov for at have let adgang til købmandsvarer. Og så fordi, hvis de skulle strafforfølge det her, så ville det være en lang og besværlig juridisk proces, og det var de faktisk ikke specielt interesserede i at kaste sig ud i. Dem, der var modstandere af den her handel for alvor og ville tvinge bønderne til at køre ind til købstaden og købe ind, det var selvfølgelig de købmænd, som følte, at at handlen gik deres næse forbi, som købmændene inde i Skive. De blev støttet af centraladministrationens embedsmænd over i København, som nok så lovgivningen lidt mere oppefra end de lokale embedsmænd, som var sovset lidt ind i lokalsamfundets behov. Men de to grupper, købmændene i Skive og de fjerne embedsmænd over i København, de kunne ikke stille meget op imod den drevenhed, en fyr som Jens Hansen udviste, når han handlede ulovligt, og slet ikke, når alle andre de vendte det blinde øje til. Så dengang, der havde de det nok lidt, ligesom de fleste af os faktisk har det i dag, at hvis lovgivningen den giver mening for os, så har vi ikke noget problem med at overholde den. Men hvis den ikke gør, så kan det godt være lidt sværere.